solstreg fra gardinet, som jeg tror fanger mit ansigt, når jeg kommer for langt frem. Så prøv lige at holde mig tilbage i billedet. Hej alle sammen. Det er frygtelig længe siden, at jeg har optaget et afsnit til jer sidst. Men nu havde jeg tid, og nu havde jeg lyst. Så nu får I et afsnit. Det er ved at være... Jamen, det er over 2 måneder siden, tror jeg, at jeg udgav det sidste afsnit. Og det er der mange gode grunde til. Jeg tror, jeg fik nævnt sidst, jeg er ikke sikker, men at jeg har været i praktik det sidste lange stykke tid. Og med praktik så følger manglende nattesøvn, manglende overskud, rigtig mange ting, fordi at der er mange nye indtryk i sådan en praktik. Især de har lidt kortere praktikker, vi har på mit studie, fordi at du skal nå rigtig, rigtig meget på kort tid. Og det tager rigtig meget energi. Så jeg har ikke haft særlig meget tid og lyst og overskud til at strikke. Og det kommer den her episode nok også til at bære præg af, at der er ikke så meget, der er blevet færdigt. Jeg har til gengæld gang i en del, og jeg har en del planer. Så det vil jeg vise jer. Og så vil jeg bare sige hej igen. Hvor er det rart at sidde og faktisk have lyst til at filme det her afsnit. Og mærke, at jeg har haft lyst til at strikke. Jeg bliver sådan en, altså når jeg er i praktik og sådan nogle ting, at jeg bliver lidt en tvangsstrikker, og det synes jeg ikke er godt. Det der, når det bliver en pligt for mig og en tvang, at jeg synes, jeg skal hjem og strikke. Så det har meget været mit fokus de sidste 2 måneder, at jeg har skulle strikke, når jeg havde lyst, og ikke fordi, at jeg følte, jeg skulle. Så det synes jeg er et vigtigt budskab lige at få ud, hvis der er andre, der sidder og har det på samme måde. Fordi jeg forestiller mig, at jeg ikke er den eneste, som godt kan få sådan lidt strikke, det ved jeg ikke, FOMO på en eller anden måde. Så bare sådan lige budskab herfra. Strik, når du har lyst, og ikke fordi du skal. Der er ikke nogen, der siger, at du skal strikke, bare fordi, at det er din yndlingshobby. Men sidste afsnit, der viste jeg jer en del ting. Det er ikke helt det samme i det her afsnit. Som sagt, jeg har faktisk kun 2 færdige projekter med. Tænker, at det er 2 større projekter. Og jeg har faktisk også færdiggjort det 3. Men det var en bestilling / gave til en veninde. Og den er afleveret, og hun er rigtig glad for den. Det var en grå sweater nummer 14, mener jeg. De tal, der er fra My Fairy Things, dem blander jeg så meget rundt i. Men mener, det var en sweater nummer 14 i grå, som hun havde selv købt og betalt garnet. Og så har jeg strikket den til hende. Og den har hun fået, og den blev rigtig, rigtig god, så det er dejligt. Men ellers så viste jeg jer opstarten på noget sidst. Og med opstart, der mener jeg faktisk bare en strikkeprøve. Og det var en teststrik for Easiest Knit, så jeg skal huske at sige reklame, fordi at jeg har modtaget garnet, og opskriften selvfølgelig, i forbindelse med teststrik. Og det er blevet færdigt for længe siden. Og opskriften er faktisk også kommet ud, så den vil jeg linke nedenunder. Og hvis I har lyst til at købe den, så støtter I mig med en lille procentdel ved at bruge det link, der er nedenunder, uden det koster jer ekstra. Så det vil jeg jo selvfølgelig blive super glad for. Men det er den her Easy Spring Blouse. Og farven, den er nu, jeg har lige sådan lidt lysstreger fra mit gardin her, fordi at solen den står på sit højeste i dag. Det er super dejligt, men lidt irriterende, når jeg lige satte mig ned og filmede. Men farven er helt vildt svær at fange på kamera, sådan ordentligt. Den bliver noget mere udvasket på kamera, end den er i virkeligheden. Den er meget sådan klar. Ja, emeraldgrøn. Jeg tror, det er den farve, der hedder Emerald. Den er strikket i Superfine. Det hedder det ikke. Det hedder Friends Extra Fine Merino fra Hobby. Og Kid Silk fra den der Friends kollektion også. I det her klassiske spring mønster, som Easiest Knit efterhånden er lidt kendte for. Og jeg synes faktisk, den blev rigtig god. Bortset fra, at den voksede helt vildt i vask. På trods af, at min strikkeprøve den passede. Og jeg kunne lidt fornemme, at de andre teststrikker ikke havde samme problem, så jeg tror bare, at jeg har været skide uheldig lige ved det angår, fordi min strikkeprøve den passede perfekt. Men så snart jeg fik den vasket og lagt den til at tørre, så voksede den bare, og jeg tror, at den er blevet til en 2XL, hvis jeg skal skyde på en cirka størrelse, og det var en large, jeg teststrikkede.
så jeg bruger den ikke, desværre. Jeg har et par veninder i in mind, som jeg tænker, jeg lige skal have budet, om de kunne tænke sig at have den. Fordi at det er skide ærgerligt, at den ikke bliver brugt, for den er virkelig, virkelig flot og grøn. Men jeg ved ikke, om I kan fornemme bredden på den. Den er blevet meget stor, og noget kun bredere, end jeg er. Så virkelig, virkelig træls, fordi jeg kunne faktisk virkelig, virkelig godt lide at strikke den her. Jeg synes, konstruktionen er virkelig, virkelig fin med den her sadelskulder. Så det er i hvert fald en anbefaling. Jeg synes, det er nogle dejlige opskrifter, de laver i de her springmønstre. Og det er bare sådan et dejligt, overskueligt mønster. Det kræver ikke så meget jern at strikke, fordi at det hurtigt sidder i hænderne. Så kæmpe anbefaling til at kigge på den. Og jeg er super glad for, at jeg fik lov at teststrikke den. Fordi det er nok et af de projekter, jeg har været sådan mest interesseret i at teststrikke nogensinde. Og så er det bare mega at den voksede så meget. Jeg har lidt mistanke om, at selvom strikkebunden passer, så er det simpelthen tyngden af den her sweater, som jo, altså i virkeligheden, selvom det er noget let garn, så er der ret meget tyngde i den. At det simpelthen er det, der har været med til at strække den i alle retninger. Desværre. Men nu må vi se. Jeg håber, jeg kan finde en glad modtager af den, og så må jeg strikke en til mig selv i en mindre størrelse på et senere tidspunkt. Jeg har jo opskriften, og jeg vil helt vildt gerne have den her. Jeg synes, den er så flot, og har lidt en forestilling om, at den kunne være rigtig, rigtig fin i en tråd tweed, måske, med en tråd mohair. Eller sådan en sart lysrød, grænsende til hvid. Bare sådan virkelig understrege det der lette udtryk, den kunne få. Men det var den. Og stadigvæk en anbefaling at strikke, selvom at den voksede for mig i vask, fordi at den sad super, super pænt, før den blev vasket, og det er jo bare virkelig, virkelig at den vask så kan ødelægge den. Jeg har endda prøvet at tørretummel den og alt muligt, og der sker ikke en dyt. Så det er bare for mig. Heldigt for hvem der nu ender med den en dag. Så har jeg et andet færdigt projekt med, og det er gået hen og blevet en ny favorit. Og det vidste jeg godt, det ville blive, fordi faconen på den er en facon, hvor jeg bare ved, at den kan jeg godt lide, at den klæder mig, og jeg bruger de her sweater, der har den facon. Og nu kan I se lidt af den hernede. Farverne er bare dejlige. Det er selvfølgelig min key sweater. Jeg kan ikke huske, om jeg nåede at starte op på den her i sidste afsnit, eller om jeg nåede at vise garnet, et eller andet. Jeg har i hvert fald strikket den siden sidst. Og den er bare dejlig. Der er et eller andet med den her facon sweater med lidt høj hals, som går lige ned og har lige ærmer. Det var samme facon som min Norma sweater, og som Louvre sweater fra Petitnet. Og det er bare altså sådan sweater-typer, jeg altid har været helt vildt glad for. Jeg synes, de er mega klædelige på mig. Jeg er ikke så meget til dobbelt halskant, selvom jeg egentlig har lavet en del af det. Jeg er mere til de her, fordi jeg synes, jeg synes faconen klæder mig. Og så med Raglan, som jo er en af mine yndlingskonstruktioner. Igen, fordi jeg bare synes, det klæder mig. Den er strikket i Peruvian og Alba i farverne. Jeg mener, den hedder Flamingo, den lyserøde. Og så deres hvide, som ikke er den helt hvide. Jeg mener, de både har en, der er meget klar hvid, og en, der er mere neutral hvid, og det her det er den neutrale af dem. Og så selvfølgelig samme farver i Alba. Det er det smarte, når man strikker fra samme mærke, at så passer det sammen. Og den er blevet rigtig god, tyk og tung, men super, super lækker at have på. Jeg elsker Peruvian. De gange, jeg har strikket i det, har det bare fungeret helt vildt godt. Jeg undskylder altså for den sol der. Det er som om den rykker på sig. Den var der ikke, da jeg startede. Eller da jeg satte mig til at optage. Nå, lige meget. Den er blevet super tyk og lækker, og det spiller selvfølgelig også ind, at de her omgange med 2 farver, der ligger der jo nærmest dobbeltlag på indersiden. Men den er bare blevet god, og jeg er så glad for de her farver. Det lyserøde garn, det fik jeg af min mor i adventsgave. Eller hvis man spørger hende, så siger hun nok, at jeg fik det af julemanden, men af min mor i adventsgave. Og det hvide har jeg så selv været ude at købe, og har selvfølgelig også købt den lyserøde Alba, der passede til. Så det er kunne have været i hvert fald en dyrere sweater. Det er også en af grundene til, at jeg ikke strikker frygtelig meget i Peruvian, og slet ikke Peruvian med følgetråd. Det rører jeg sjældent ved, fordi jeg synes, det bliver for dyrt. Men jeg må indrømme, at lige den her kvalitet, den spiller max. Og jeg har strikket den på pinden 4,5
ligesom i opskriften. Det er faktisk lidt atypisk, fordi jeg plejer at skulle gå en pind op i opskriften, men jeg fik det til at passe i den her. Og den voksede også lidt i vask, men det havde jeg taget højde for. Fordi det synes jeg tit, at Peruvian det gør. Så, men i hvert fald, igen, mega anbefaling. Jeg er så glad for den her. På trods af, at det kun har været færdig i 14 dage eller sådan noget, så har jeg brugt den en del allerede, både herhjemme og ude. Og lige for tiden, der er det jo sådan vejr, hvor at fra morgenstunden har man brug for en jakke. Det har man ikke, når man går hjem om eftermiddagen. Det er sådan rigtig frustrerende vejr, synes jeg. Selvom at det var så dejligt, at der kommer lidt varme igen. Og der har jeg brugt den her rigtig meget som jakke. Fordi den har bare sådan en god tykkelse der om morgenen, at man ikke behøver at have en helt fuld jakke på. Men stadigvæk lige lidt, der varmer. Så den er virkelig, virkelig dejlig, og jeg kunne faktisk godt finde på at strikke en mere af dem her på et tidspunkt. Måske i sådan lidt mere kontrastfarver. Jeg har aldrig troet, jeg skulle sige det, men sort og hvid for eksempel. Det er overhovedet noget, jeg plejer at strikke i, men jeg kunne godt forestille mig, at den her sweater vil være virkelig sej i helt sort og helt hvid. Og kunne passe til rigtig, rigtig meget. Men nu må vi se. Jeg skal altid lige tage lidt tilløb til projekter, når jeg planlægger dem i neutrale farver, fordi at det er altså sådan en 50-50, om jeg får dem brugt eller ej. Men den her, den er altså blevet en sikker vinder i mit klædeskab. Så. Og det skulle jeg også huske at snakke med om. Det har jeg nemlig sådan tænkt. Jeg har set helt vildt mange, der rev sig den her opskrift på Facebook. Det gjorde de i hvert fald lige, da den kom ud. Fordi at de ikke synes mønstret det passer. Og jeg må indrømme, at jeg havde ingen problemer med den. Altså, og jeg tror måske, det handler om, at man overtænker mønstret. Og man overtænker diagrammet. Fordi at for mig i hvert fald, den måde jeg læste den på, så synes jeg, det stod ordret, hvad man skulle gøre. Og ja, der er et sted, hvor mønstret det ikke liner op. Så jeg kan finde det. Her under ærmet, hvor der er 4 hvide masker i stedet for 3 under hvert ærme. Men det har hun også beskrevet i opskriften. Så jeg tror, at det er sådan lidt, ja det ved jeg ikke, at nogen måske er blevet for perfektionistiske og har tænkt, der skal være 3, og ja, det er grimt, at der er 4. Men hun har altså beskrevet det, og det kan også godt være, at det er fordi, jeg har en opdateret opskrift. Men det var i hvert fald lidt med lidt angst, at jeg slog op til den her, fordi at jeg tænkte, shit, når der var mange, der havde været så bange på den. Men det gik altså fint. Så hvis der er nogen, der føler sig afskrækket af at strikke den her, fordi at de har læst om, at opskriften bare skulle være virkelig elendig, så vil jeg sige, giv det et skud alligevel. Og så bare sørg for at lade være med at tænke for meget. Bare gør det, der står. Det virkede i hvert fald for mig. Og det kræver læring, jeg ved godt. Især når man har strikket noget tid, fordi at så ligger det i hænderne, at man vil gøre sådan og sådan og sådan. Men nogle gange så er man altså nødt til bare at følge opskriften, for at få det resultat, man godt kunne tænke sig. Så det var bare lige en lille anekdote fra mig. Men den er i hvert fald færdig, og jeg er så glad for den. Så har jeg gang i lidt forskelligt. Jeg fik sådan et opslagssyge. Jeg tror i takt med, at jeg jo ikke havde strikket særlig meget, og så da jeg endelig fik strikkelysten tilbage, der gik jeg bare amok. Og amok også så meget, så jeg har gang i 4 projekter, 5 i virkeligheden, fordi jeg har en karklud i min skoletaske, jeg er i gang med. Den lader vi ligge der, for den er på ingen måde spændende. Det er bare en grøn karklud i perlestrik, så den gider vi ikke kigge på. Men jeg starter lige med det sørgeligste, skulle jeg til at sige, af projekterne. Og jeg nævnte i sidste afsnit, at min strikkeklub startede en Mood Knit-along. Og at jeg glædede mig helt vildt til at være med i den, og at jeg skulle strikke den i grøn French Wool fra Hobby. Den plan ændrede sig, da jeg modtog French Wool og lavede en strikkeprøve, som bare voksede helt vildt. Jeg indså, at jeg kunne ikke bruge det garn, med mindre at jeg gik ned på pind 3 eller sådan noget. Det kunne jeg heller ikke overskue. Så jeg bestilte noget garn, jeg kender. Gul Karisma. Fordi jeg tænkte, ved du hvad, så prøver vi det. Og jeg slog op og gik i gang og indså hurtigt, at den kræver rigtig meget af mig, den her sweater. Den kræver mange hjerneceller. Og det var ikke lige det, jeg havde, da jeg gik i gang med den. Jeg har strikket sådan et lille stykke af en Mega Mood sweater. Og det er egentlig altså blevet fint. Man kan se de der smiley'er og mønstre og sådan noget. Men hold nu kæft, jeg skal være diagram nær og tekst nær, når jeg strikker den her.
Og det har jeg bare ikke haft energi til. Så jeg strikkede her, jeg toppen af ryggen færdig, har sat den til hvile. Næste step, det er at samle op til skuldrene. Og God knows, hvornår jeg kommer til at gøre det. Fordi at lige nu, der ligger motivationen bare ikke til at lave så langsomt et projekt, som jeg kan mærke, det her det bliver. Jeg vil helt gerne have den her sweater, men ikke nok til, at jeg vil ofre alt min tålmodighed lige for tiden. Så jeg regner med, at det måske bliver et sommerprojekt. At jeg måske får lidt motivation til det, når ikke jeg skal tænke på skole og sådan noget oveni. Men for nu, der har jeg den her sørgelige... Jeg kunne også bare lukke af nu og lave en bandana. Det kunne jeg da godt overveje. Den ville da være sej. Men for nu har jeg altså det her sørgelige stykke. Og kommer nok ikke videre med det næste stykke tid. Og jeg kan sådan så småt se, at de andre fra min strikkeklub, de har lavet deres sweatre færdige. Og deres veste og det ene og det andet. Ja, og jeg har bare lavet en klud med smiley'er på. Men det kommer. På et eller andet tidspunkt, så burde den der lyst vende tilbage, hvis jeg kender mig selv ret, fordi at jeg ved, at jeg synes sådan noget her, det er skide sjovt. Altså jeg synes, det er sjovt at strikke mønster. Jeg skal bare også have energi til at kunne forstå og bearbejde mønstret. Så den er lige på pause, og så må vi se, hvornår jeg genoptager den. Men lige nu er det andre ting, der er i fokus. Så slog jeg op til et projekt tilbage i marts, og det er jeg ikke noget så langt med. Og det er fordi, jeg synes, det er lidt kedeligt. Men jeg har sagt til mig selv, at jeg er nødt til også at have noget strik, som er kedeligt eller nemt til når min hjerne står af. Og det er et projekt, som mange af jer måske kender, for det er ret populært. Og nu har jeg fået viklet det ind her. Sådan der. Det er starten på en Sunday sweater. Og jeg havde jo min grønne Sunday sweater på i sidste afsnit, som er tussegammel efterhånden. Og så havde jeg det her blå Santiago fra Mayflower liggende, som er sådan et blå garn. Det ligner det i hvert fald, det tror jeg er faktisk ikke sikker på, om det er et blå garn. Nå. Sådan en fluffy garn, der minder lidt om kos og ær og hvad man nu ellers strikker Sunday i lyseblå. Og jeg tænkte, den kunne være rigtig fin i lyseblå, den her sweater. Og jeg mangler lidt en basis sweater. Det har jeg sagt mange gange nu, og hver gang så ender jeg med at lave noget, der overhovedet ikke er basis. Men det her, det er basis for mig. Lyseblå, det er så neutralt, som min garderobe bliver. Så jeg er ikke nået frygtelig langt, fordi at jeg som sagt keder mig lidt. Men det er sådan en sweater, jeg lige tager et par omgang på i ny og næ. Hvis jeg ser noget i fjernsynet, der kræver, at jeg følger med, så kan jeg godt finde på at tage et par omgang på den her. Og ellers så tænker jeg nok, at den bliver færdig på et eller andet tidspunkt. Som jeg husker det, så snart du har lavet bærestykket på Sunday, så går det ret hurtigt. Fordi bærestykket jo altså går ret langt ned, og så er der kun sådan et stykke glat strik eller sådan noget tilbage. Så jeg har sat en lille spiralmarkør for at se, hvor langt jeg er nået, fordi jeg synes, når man laver udtagninger i vrangmaskerne, så er det helt vildt svært at regne centimeter ud, som opskriften er beskrevet i. Men jeg glæder mig til at få den her færdig. Jeg håber, at jeg får sådan et godt strikketempo tilbage igen snart, sådan at det går lidt hurtigere. Men som sagt, den står lidt stille sådan i perioder, afhængig af hvad jeg lige har lyst til at strikke på. Men den er i gang, og det tæller. Så slog jeg faktisk i forgårs, tror jeg slog op til noget, og jeg ved ikke, om I kan fornemme, hvad der ligger bag mig. Jeg har simpelthen fyldt halvdelen af vores sofa med garn. Til frustration for den ene halvdel af os, der bor herhjemme. Til stor glæde for mig, fordi at jeg sidder bare og bader i garn lige for tiden. Men jeg fik lyst til at strikke noget i rester. Og jeg gik faktisk i gang med at strikke en t-shirt i rester. Men synes, at den blev lidt for pride. Ikke fordi at det gør noget, men den blev lidt for regnbuet til, at jeg ville bruge den, når den var færdig. Jeg var bare i gang med at strikke striber af alle mine rester, men rækkefølgen havde jeg på en eller anden måde fået lavet til total regnbue. Og jeg kan godt lide farver, men jeg synes regnbue er lige voldsomt nok. Jeg er lidt mere sådan alt grønt, eller alt lyserødt, eller et eller andet, ikke? Så den travlede jeg næsten op igen. Jeg tror, hvis jeg har en rest af den her, den er ikke travlet helt op.
Men som I kan se, den blev noget kun regnbuefarvet. Så den valgte jeg at trælle op, fordi jeg kunne mærke, at den ville jeg simpelthen ikke få brugt. Og så er jeg i stedet gået i gang med en anden restesweater, som så bliver en rigtig sweater. Lidt inspireret af Lærke Baggers Ombre Tee fra bog nummer 1, mener jeg den er i. Hvor jeg har slået op uden halskant, fordi at, det ved jeg ikke, det havde jeg lige lyst til. Og delt op til raglan og lavet vendepinde i 2 tråde af mine rester. Og mine rester, det er alt godt fra havet, skulle jeg til at sige. Det er meget, der er noget karisma, der er noget French wool, der er noget, hvad det her, London merino, noget alpaca, noget lima, alt muligt. Men fælles for dem alle sammen er, at det er den her tykkelse af garn, som passer til sådan en 2021 strikkefasthed. Så jeg kombinerer 2 tråde af det, og så har min tanke ligesom været, at det skal sådan fade. Så her, da jeg startede, der har jeg strikket hvid og lyserød sammen, og nu har jeg så lavet den ene lyserøde fortsætte og tilføjet en ny lyserød. Så jeg lige nu strikker i de her 2, og når den ene af dem så slipper op, så vil jeg sætte en ny lyserød til, og så ligesom fortsætte nedad. Og så må jeg se, om den ender med kun at være lyserød, eller om jeg skal fade den over i noget orange, noget gult, eller noget blåt, eller et eller andet. Det har jeg ikke helt besluttet mig for endnu. Jeg har flest lyserøde og blå rester, så det kunne godt tegne til, at det bliver noget lyserødt og blåt. Måske jeg finder på at købe noget lilla til lige at sådan blande sammen, fordi jeg desværre ikke har så mange lilla rester. Fordi det ikke lige er min favoritfarve. Men ja, der er som sagt ikke noget så langt endnu, men jeg tror, den bliver rigtig god. Jeg tror, det bliver sådan en stor, chunky, farverig sweater. Og det havde jeg bare lige lyst til, kunne jeg mærke, da jeg slog op til den. Så jeg håber, at den bliver god. Den går hurtigt fremad. Jeg har slået op på pind 7. Slog bare 75 masker op, tror jeg. 72, 75, ned af den dur. Og delt ind til raglan. Jeg har fint, sådan en fin lille perlemarkør på også. Så, men det går fremad, og den er sjov at strikke, selvom det kun er glat strik. Fordi at jeg jo sidder og maler med farverne, og det kan også bare noget. Det kan noget helt specielt, det der med at danne sig et billede af, hvordan farverne de ligesom kommer til at forløbe sig i sit strik, når man strikker med rester. Det er det, der jo er hele gaven ved restestrik, synes jeg. Men ja, den går langsomt fremad, og jeg glæder mig til, at der kommer lidt flere farver på end bare lysrød. Så det sidste projekt, jeg har gang i, det er faktisk en teststrik. Jeg ved ikke, om jeg skal sige reklame. Måske. Jeg har ikke modtaget garnet, men jeg har købt det med rabat. Så vi siger reklame for en sikkerheds skyld. Det er en teststrik for Nicoline Sofie Knit på hendes Cody bøllehat. Og jeg mangler ikke så meget. Jeg har fået lavet skyggen, og så har jeg strikket sådan en 4 cm på selve hatten. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men skyggen slutter her, og så er jeg ved at strikke op af. Og strikker i det her Fio fra Hobby, som er bomuld og polyester. Og strikker i farve 4, som er sådan en gul, orange, lyserød og rød blandet sammen. Der er lidt solnedgangsfarver. Og jeg håber virkelig, at den her hat den bliver god, fordi hvis der er noget, jeg bruger meget af om sommeren at strikke, så er det hatte. Og det er lidt sjovt, fordi jeg føler, at rigtig mange er sådan, vi skal strikke sommertoppe og strømper og sådan noget om sommeren. Jeg elsker at strikke hatte, fordi at jeg bruger dem. Jeg har det så ambivalent med sommerstrik, fordi at jeg kommer ikke til at bruge en strikket sommertop. Jeg har prøvet at strikke nogen før, men jeg bruger dem simpelthen ikke. Jeg synes ikke, de er særlig rare at have på, dem jeg har strikket af dem. Fordi jeg synes, det bliver for enten for tykt, eller for, det ved jeg ikke, nu siger jeg nubbrød, men sådan, det bliver for meget tekstur. Når jeg har det varmt, så vil jeg gerne have det bare noget blødt, glat bomuld eller et eller andet. Men hatte, den bruger jeg mange af. Jeg tror, at jeg gennem tiden har strikket 10 lykkenhatte eller sådan noget fra Yarn Junkie, som jo desværre er lukket nu. Og derfor så er jeg også lidt på udkig efter en ny bøllehatsopskrift, fordi at jeg faktisk har fået et par beskeder på Instagram med, om ikke jeg ved, at man kan købe den der lykkenhat et sted. Og det kan man desværre ikke, fordi Yarn Junkies er lukket.
Men det kunne jo være, at hvis den her den blev rigtig, rigtig god, at det så kunne være den nye anbefaling. Det satser jeg på. Indtil videre, så virker den rigtig, rigtig god. Jeg strikker den største størrelse, og jeg tror, den kommer til at passe meget godt. Jeg strikker altid den største størrelse i hatte, og det er fordi, at jeg har det hår, jeg har, og jeg gider ikke have et fladt hår, når jeg har hat på. Men jeg kunne godt forestille mig, at jeg kommer til at strikke en mere af dem i den mellemste størrelse, fordi jeg har en kæreste, der også bruger de her strikkede hatte. Vi mangler faktisk også et par lykkenhatte, lagde jeg mærke til her den anden dag, da jeg prøvede at lede efter dem. Og jeg tror simpelthen, de er forduftet på ferier, og jeg ved ikke, om der ligger nogen i bunden af vores bil. Vi har i hvert fald sådan om sommeren, at vi altid har en af de der strikkede hatte til at ligge i vores bil fast. Fordi at hvis vi så mangler en solhat, så har vi den i bilen. Og min kæreste især er noget udsat for solen. Han har en meget rødhåret hud. Så de der hatte, dem bruger vi bare helt vildt. Så den glæder jeg mig rigtig meget til at færdig. Satser på, at den bliver færdig snart. Jeg har desværre ikke så meget strikketid her i weekenden, fordi at jeg skal på arbejde og til en fødselsdag og sådan noget. Men på mandag skal jeg have fjernet en visdomstand. Så der kommer jeg i hvert fald til at have noget strikketid i et par dage. Afhængig af, hvor godt jeg har det. Jeg regner ikke med at have det sådan skide godt i et par dage, men så må jeg strikke. Det er jo sådan, det er. Men det var i hvert fald det sidste projekt, jeg har gang i, udover den karklud, som jeg vil skåne jer for at vise, fordi at det er bare lidt kedeligt. Men det har været mit busstrik til praktik, de dage jeg nu har taget bussen. Og ja, der skulle egentlig ikke sket så meget lige på den front. Det tror jeg ikke engang, den er halvfærdig, så den må I se, når den gang er færdig, tænker jeg. Så tænkte jeg lige, at jeg vil vise jer, eller fortælle jer, om mine strikkeplaner for sommeren. Foruden min karklud, som skal være færdig. Og måske lidt flere karklud og lidt flere hatte, fordi jeg har noget bomuldsgarn, der skal bruges. Jeg har også lidt over, om jeg skal købe noget mere af det her Fio, fordi jeg synes faktisk, det er ret sejt med de her farveskifter. De har nogle ret fede farver. Så måske der lige kommer et par flere af de der Cody bøllehatte, når den er færdig. Men til side, så har jeg også nogle uldprojekter til sommeren, hvis jeg kan holde ud at strikke på dem. For jeg er spændt på, hvor varm en sommer vi får i år, om jeg kan holde det ud. For det er nogle meget uldede projekter. Det første det er, at jeg var så heldig, at jeg her i foråret vandt en giveaway på Instagram. Jeg mener, hun hed Camillas Strikkerier, tror jeg, som havde lavet en giveaway i samarbejde med en garnbutik. Og der vandt jeg Rauma Fibel. Og jeg tror, giveawayen var tiltænkt, at det skulle være en Nordic Mix sweater. Men jeg er ikke nok fan af de her farver. Jeg kan godt lide dem, men jeg er ikke nok fan af dem, så jeg vil bruge dem på en Nordic Mix. Hvis jeg skal strikke den, så skal det virkelig være nogle farver, hvor jeg tænker, dem vil jeg bare elske. Så min plan med det her, det er en wave sweater med grå bundfarve og blå wave. Det burde kunne lade sig gøre sådan strikkefasthedsmæssigt. Jeg har lavet en strikkeprøve på det grå, i hvert fald bare lige sådan for at få en fornemmelse af det. Og det skulle gerne kunne lade sig give sig. Så det er jeg spændt på, om jeg kan holde ud at strikke på her til sommer, fordi dem, der har rørt ved altså Rauma Fibel og Rauma Vams og sådan noget før, de ved godt, det her det er et meget varmt uldgarn. Så jeg må tage det, som det kommer, og se, hvor varm sommeren bliver. Om det er det her, jeg skal, eller om jeg skal finde en backup strikkeplan til sommer. Men det skal i hvert fald blive til en wave sweater. Om jeg så får den strikket til sommer, eller til efteråret, det må tiden vise. Men jeg gad godt at kunne lave den her i sommer, så den var klar til efteråret. Det kunne være rigtig, rigtig fedt. Så jeg havde en overgangsjakke, når vi nåede dertil. Men nu må vi se. Jeg synes i hvert fald, de er ret fede sammen, på trods af, at den ene er grå, og jeg ikke er så grå en pige. Men jeg tror, at det kan noget, når det først det bliver strikket sammen. Så det var den ene plan. Og den anden plan, det er med det garn, jeg egentlig havde købt til Mega Mood, som jo så desværre ikke rigtig kunne lade sig gøre. Jeg turde i hvert fald ikke begive mig ud i så stort et projekt som Mega Mood, i et garn, som jeg var usikker på, hvordan ville opføre sig. Så nu har jeg jo i stedet for bare 14 nøgler af det her French Wool i farven Artiskok, eller Artichoke, men på dansk Artiskok, som er virkelig, virkelig flot. Jeg synes, det er den pæneste grønne farve længe. Og
jeg er ikke helt sikker endnu, men jeg tror, at det her det skal blive til en korsarm cardigan. Korsarm cardigan er en opskrift, jeg har haft liggende super længe, fordi jeg synes, den er virkelig flot, og jeg gad virkelig godt lave den. Jeg har bare ikke, jeg tror, jeg har glemt den lidt. Jeg har ikke sådan lige, den har ikke lige stået øverst på strikkelisten. Men da jeg så havde det her garn liggende, og indså, at det skulle ikke bruges til mega mut alligevel, så gik jeg igennem mit opskriftsbibliotek, fordi det gør jeg tit, hvis jeg mangler inspiration, fordi jeg ved, at jeg har så mange opskrifter liggende i den der bøger-app på iPhone. Og så faldt jeg over korsarm og tænkte, den kunne godt være lidt fed i grøn. Og så med sådan nogle blinkknapper kunne jeg bare lige se for mig. Så det tror jeg er endnu en strikkeplan, som snart skal på pindene. Jeg tænker så snart, at jeg er færdig med den der bøllehat, så skal jeg have et andet projekt på pindene. Og så må jeg lige se, om det bliver den her, eller om det bliver wave sweater, eller om det bliver noget helt tredje. Men det er i hvert fald i planerne, at det skal blive til en korsarm cardigan i den her farve. Og jeg kan bare lige, jeg har virkelig mange blomstrede sommerkjoler, og de fleste blomstrede kjoler, der er jo også noget grønt i. Så jeg kunne lige se, hvis jeg nåede for den her færdig til sådan sensommeren, at jeg havde den perfekte sådan jakke til august-september månederne, hvor det begynder at blive lidt køligere, men stadigvæk er kjolevejr. At så vil den her bare passe til sommeret. Så det håber jeg kan lade sig give sig. Det var faktisk det, jeg havde for i dag. Det var jeg har snakket en halv times tid, men det var et kortere afsnit, end de andre har været. Men jeg er glad for at være tilbage, og jeg håber, at I har det godt, og at I stadigvæk vil se med, selvom der har været lidt radiotavthed her de sidste par måneder. Ja, jeg vil sige tak for i dag, og så vil jeg sige, husk at gå ind og følge mig på Instagram, der er jeg lidt mere aktiv, end jeg er herinde, og husk at tjekke beskrivelsesboksen for eventuelle detaljer, I kunne være nysgerrige. Så håber I har det godt, og jeg håber, at vi ses igen inden alt for længe, inden der går lige så længe i hvert fald. Strik løs. Vi ses.